Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne taske fra The Pitch. Her vil fat i en super smart lille crossover, lavet i ruskind på fronten og i lækker vasket bøffelskind bagpå. Den laver den her flotte arme i grønne farve, og den har et stort lynlåsrum her foran. Og for at komme ind i tasken, er der lynlås i toppen. Indeni er der et stort rum, hvor der på den ene side er lynlåslomme, og på den anden side er der en stor lomme. Tasken her kan bruges som en klods eller en pung, hvor man lige tager den regulære bare skulderrem af, men den kan også bruges som crossover. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.